Du ser jo sløj ud. Du må lade være med at stå udenfor i regnen. Du kom ind og putte med mig. Slikbutik. Finder jeg dig lige oppe her, så bliver du her. Jeg kommer tilbage. Se min gæve ganger, hvad jeg har fundet. Nej! Hvad sker der? Nej! Nej! Hvorfor lige dig? Du var min bedste ven. Du er også min eneste ven. Nej! Lost Fellows. Så skal du få betalt! Kom her, Fellows! Jeg skal nok have dig! Jeg dræbte din hest. Nej? Ja. Det var bare gider kraften ikke mere. Snakker du om det? Nu kæft, du er en papklods. Du skal ikke slå din hest ihjel. Det var min lille alt, jo. Og det var en hest. Jo, så er det svært at byde ret i din narser. Det er svært op. Prøv at høre, så fækker det videre, det gør. Og klar? Du kan byde din hest, der stod ved hesten. Det var helt efter. Og det er det. Søklen vil aldrig redde dig. Han er en kujon, et transvestit, og hans hest er død. Han kommer aldrig at redde dig, din idiot. Du vil blive voldtaget af det nye. Ha ha ha!